Du vil her få indblik i de to typer af inkasso, som Svea Inkasso tilbyder: udenretslig og retslig inkasso. Udenretslig inkasso følger typisk et af to spor. Det ene for sager over 3.000 kroner, og det andet til sager under 3.000 kroner. De større sager har en hurtig behandlingstid på 35 dage. Her vurderes det også, om sagen skal gå rettens vej eller overgå til vores overvågningsforløb. Ved småkravssager på under 3.000 kroner er forløbet længere, og sagen overføres først til overvågning efter 100 dages behandlingstid. Den kundeansvarlige rådgiver eller vores interne callcenter tager allerede 5 dage fra sagens start telefonisk kontakt til debitor. Med målrettede breve, sms'er og e-mails er forløbet i en udenretslig inkassoproces fokuseret og tilpasset den enkelte sag. Vores interne callcenter følger sagen gennem hele processen. Bliver sagen ikke løst i den udenretslige inkasso, vil sagen overgå til retslig inkasso. Også her er forløbet nøje tilrettelagt fra dag 1 til møde i fogedretten. Svea Inkasso kontakter altid debitor indledende og redegør skriftligt for sagens omkostninger og andre konsekvenser for debitor. Her bidrager Svea Inkassos konsekvensfolder aktivt, og det resulterer ofte i, at sagen bliver løst, inden den kommer for retten. Bliver en sag ikke løst i det udenretslige eller retslige inkassoforløb, sikrer Svea Inkasso, at større krav ikke forældes. Det sker med produktet overvågning. Sagen behandles fortsat aktivt, og Svea Inkasso tjekker regelmæssigt for ændringer i debitors økonomiske situation af betydning for inddrivelsen af kravet. Svea Inkasso arbejder med målrettede og innovative processer, der virker.